sige tak for valget, og jeg håber, jeg kan leve op til jeres, og ikke mindst mine egne forventninger til det her. Jeg ridsede lige før op nogle af de mange ting, der er sket under Bo's formandskab, og det er meget vigtige ting, og vi er kommet et rigtig langt stykke vej. Men det kommer nok ikke som nogen overraskelse, hvis jeg siger til jer, at der faktisk er et stykke vej nu. Hvis vi skal fastholde vores medlemskab af DIF og fortsat få penge derfra, og det aktivitetsniveau, vi har, så er det altså et must, at vi bliver flere medlemmer. Vi skal simpelthen have øget den kritiske masse. Vi har resultaterne. Vi skal have bedre fodfæste i den danske sportsarena. Vi har resultaterne. Dem har vi lavet med forholdsvis få midler. Nu skal vi bare have vist og overbevist resten af Danmark om, hvilken fantastisk sport softball er. Det er der ikke nogen her, der er i tvivl om. Det skal vi gøre med udgangspunkt i de gode holdepunkter og succeshistorier, der er. Vi skal styrke og vækste de eksisterende klubber. Det skal gøres i et samarbejde og et udviklingsprojekt, der laves i enighed og samarbejde mellem forbund og klub, så der er sammenhæng og mening for begge parter. Vi har sået de første frø på kongressen, og jeg håber, at vi kan fastholde en del af de projekter, der blev udtænkt. Andre skal måske reformuleres eller gentænkes en ekstra gang, før de genopstår i en måske ændret form. Det juniorarbejde, der er lavet specielt, som jeg selv ser det, inden for de seneste 5 år, har virkelig båret frugt. Og det skal styrkes og fastholdes, så de mange juniorer kan fødes ind i vores seniorrækker. Men vi skal også tiltrække og fastholde seniorer, og når de går på pension, så skal vi inddrage dem som trænere og frivillige. Det er et af de steder, hvor vi har forsømt at sætte ind, og hvor vi stadigvæk har brug for at finde inspiration og udveksle erfaringer. Jeg kan huske, da jeg startede med at spille softball mange år siden, snakkede vi altid om, at der var ikke nogen af de der gamle softballspillere derude, der kunne bidrage, være sponsorer og hjælpe til. De er der nu. Henrik er faktisk en af dem, men der er jo mange andre. Det er dem, vi skal ud og have fat i og have ind igen, og så skal vi dem, der siver ud nu og stopper med at spille, skal vi have inddraget. Hvis vores landshold skal fungere som rollemodeller og idoler for de unge og være til inspiration og udvikling for os andre. Alle aktiviteter stort set, de kræver penge, og de skal komme fra aktiviteter, vi laver i fællesskab. Det kræver en indsats at lave flere aktiviteter, men det er her, jeg tror og håber, at vores udviklingskonsulent og sekretariat kan gøre en forskel, hvis de bliver rigtig brugt. Men det gør det ikke alene. Vi skal også hjælpe hinanden, og vi skal holde hinanden op på de aftaler, vi laver. Og vi skal ikke bare lade stå til og hele tiden afvente, at nogen gør det, vi har aftalt. Hjælp hinanden. Spørg til hinanden. Hjælp hinanden med fremdrift. Det er meget nemmere at komme videre, hvis der er nogen, der også er interesseret i resultatet. Så ved man også, at man gør en forskel. Og det gør en forskel. Så det var ordene for den her gang. Og som en af vores landsholdstrænere sagde til os en gang, now we have talked the talk, now we have to walk the walk. Nej, det var det faktisk ikke. Det var kendt. Der skal handling bag ordene, og det vil jeg så kaste mig ud i nu, og jeg håber, at I vil mig.